God aften. Jeg håber lyden er fin. Jeg vil meget gerne lige, jeg er der med, lige skrive en lille besked i chatten, så jeg kan se, at alt fungerer. Og velkommen til. Se, der lige kommer besked. Fin lyd og billede. Dejligt, tak. Velkommen til. Og energierne er allerede sådan begyndt at arbejde, så jeg skal lige sådan fokusere ind i det, jeg gerne vil sige. Det her, det er en chakra rekalibrering. Og jeg vil sige velkommen til alle jer, der er nye. Der er en del nye, der er kommet med her den seneste uges tid. Mega dejligt. Og velkommen til jer, som har været med længere. Det er virkelig dejligt, I er med. Og til jer, der er nye, så hedder jeg Anne-Sophie. Og jeg har en del år efterhånden arbejdet med energier, kanalisering og formidlet kosmiske strømninger og sådan, ja, egentlig alt det energetiske, de nye energetiske strukturer, som ønsker at komme her ned til jorden for at understøtte os i at træde ind i den nye tid, den nye verden, som vi er i gang med at skabe. Og ja, så har jeg her den seneste tid mærket sådan noget nyt, der ligesom er ved at åbne sig i forhold til sådan vores chakra. Det er som om der er sådan nogle nye energetiske lag, som er muligt at åbne op for nu, så vi kan komme endnu mere sådan i alignment med alt det nye og de her sådan højere frekvenser og forbinde os ind i flere dimensioner og så videre, og samtidig forbinde os dybt med moder jord, vores indre kerne. Så jeg mærker denne her sådan energi af og så gå ind og aktivere det her nye i alle chakra, fordi at ofte i det energiarbejde jeg laver, så arbejder vi med forskellige chakra. Men nu er det sådan ligesom tid til at lave sådan en mere sådan overordnet chakra rekalibrering. Det har jeg glædet mig til. Fordi jeg mærker jo, når de her åbninger ligesom bliver sådan etableret ind i vores system, så bliver det sådan lettere at kunne holde de her nye frekvenser her, og fordi jeg egentlig mærker, at det godt kan være lidt hårdt for nervesystemet og ja, vores fysiske kroppe og sind, så gør det, at ja, vi får noget støtte til at holde det nye, være i det nye, og samtidig også sådan udstråle det nye. Jeg har lige fået mig en lille forkølelse her i løbet af dagen, så bare hvis jeg lige lyder sådan lidt nasalt, eller lige hoster, eller gør et eller andet undervejs, så er det bare det. Okay. Lige her inden jeg gik i gang, så mærkede jeg feltet, der blev åbnet. De energier, der træder ind og understøtter det her arbejde her, det er delvist alle ærkeenglene. Og det er
forskellige stjernebevidstheder, såsom Lyra, Venus, Andromeda, Arcturus og andre, som jeg ikke kender navnet på. Men nu går feltet i gang. Og nogle ting, det kommer jeg til sådan at beskrive så godt som jeg kan. Og andet, det er ligesom en åbning ind til dig, så du kan mærke det, som er din sandhed. Så der er sådan flere lag i det. Og det kan være meget sådan forskelligt, hvordan energien kommer igennem hos hver især. Alt efter både hvor I henne lige nu, hvordan sådan oplever og modtager I energi, og hvad er du sådan, hvad er det du sådan er klar til lige nu her. Energifeltet intensiveres. Og jeg begynder at få vist et chakrasystem, vores chakrasystem. Og de chakra, som vi går ind og arbejder med i dag, det er vores Gaia chakra, som forbinder os ind i Gaias hjerte, ind i jordens hjerte. Bare i talesætter det, så går energien i gang med at arbejde her. Det sidder et godt stykke under vores fødder. Og det er som om, at alle de her bevidstheder, som er med os, de sådan arbejder med, de kommer til sådan at arbejde med hvert chakra, sådan en efter en. Der sker både sådan en renselse og en balancering. Og så er det som om, så åbner, kan jeg ligesom se, der bliver sådan åbnet ind i en ny frekvens. Og der, skal jeg se her, der bliver ligesom ved med at blive arbejdet på chakraet her. Samtidig med, så begynder vi sådan at bevæge os op til vores jordstjernechakra, som sidder et stykke under fødderne. Og ja, det hjælper os med sådan at forbinde os til vores sjælsvej. Jordens visdom. Og igen går de ind i et samlet felt og renser, balancerer og aktiverer.
Jeg mærker sådan nogle sensationer omkring fødderne, som om det begynder at vibrere. De her chakra, som vi lige har arbejdet, eller som vi arbejder med lige nu, de hjælper os med at have sådan en dyb forbindelse, dyb, sådan en grounded forbindelse, som hjælper os med at holde energien i de her sådan, chakra, som vi bevæger os op igennem, gør, at det kan blive en balanceret oplevelse. Vi bevæger os op til roden. Og her der kan der være endnu mere, der sådan skal renses ud. Fordi det chakra er mere forbundet til vores menneskevæsen og vores sådan den her sådan fysiske tryghed ved at være i livet og på jorden. De her chakra, som der bliver arbejdet på, de bliver mere og mere lysende. Og vi bevæger os op til harecentret. Hvor vi møder skaberkraften. Den følelsesmæssige tryghed. Jeg mærker, at fra dette chakra, så begynder der sådan at stråle nogle meget smukke pink nuancer. Meget kraftfuldt. Og det føles som om sådan, at sådan alle chakrene er jo sådan virkelig har hver deres kvaliteter, og at det går op i en højere enhed sammen. Men jeg får bare ligesom vist, at der er noget virkelig, virkelig vigtigt ved
heartcentret, heartchakraet, i forhold til at skabe den nye tid. Så hvor vigtigt det er at netop at lave den her kalibrering ind i det nye, ind i det her chakra her. Fordi der er virkelig meget, der bliver skabt her. Og bliver skabt ud fra det, vores følelser og vores følelsesliv. Så hvis vi hænger fast i gamle følelsesmønstre, så er det det, vi skaber igen og igen. Men når vi så giver slip på de gamle strukturer her, så kan det nye fødes ind. Og de har sådan fantastiske bevidsthed, som er med at hjælpe os med det her arbejde. Så vi i endnu højere grad kan føde det nye ind. Og energien bevæger sig op til din navle. Ser som om der kommer sådan nogle svingninger ud omkring hele sådan dit navleområde, ud i dine omgivelser. Og det er som om det er her, hvor vi sådan tiltrækker forbindelser, frastøder os i princippet. Men så når vi går ind og arbejder med det her, så det som vi så kommer til at tiltrække i vores sådan sjælelige forbindelser, det bliver sådan endnu mere i sådan alignment med din indre kerne, din essens, din sjæl. Og det er så interessant, der er sådan en del af de her chakra, som først er blevet sådan aktive inden for de seneste år, og hvordan det virkelig bare åbner for nye muligheder for os som mennesker. Jeg ser det ligesom om, at for eksempel at navlechakraet, altså tidligere så var vi ligesom bare sådan meget sådan lukket inde i vores fysiske form, men sådan i takt med at mere og mere det her, det ligesom sådan kommer online, så for eksempel at navlechakraet, det kan forbinde os og skabe resonansen hele vejen rundt om jordkloden. Altså det er som om, at det bliver så meget nemmere at forbinde sig med dem, som man resonerer med, og skabe sådan et energetisk felt. Og det får mig ligesom hen til at tænke på enhedsfeltet, altså det der med, at hvor forbundet vi er uden for tid og rum, og hvordan at det her energetiske arbejde hjælper os med at komme nærmere og nærmere denne her enhedstilstand og forståelse. Og vi bevæger os op til det solarplexus.
Og igen, så er det også et af de her områder her, som godt kan kræve lidt ekstra i forhold til at give slip på gamle strukturer, fordi her der er der lagret, kan være lagret frygt fra mange livstider. Fordi det ligesom energi, det ligesom kan blive meget sådan stok her. Men der ligger også et gigantisk potentiale, når vi renser ud og healer og slipper og bringer tingene op i hjertet i stedet for. Så åbnes der for en brændende sol, livsenergi og drivkraft. Jeg ser sådan det der med, det er ofte her, hvis der er et eller andet, som vi bliver trigget af, eller sådan, som føles ubehageligt, så kan det gøre ondt inde i solarplexus, og så kan den her energi ligesom sådan, som jeg sagde før, sådan det der med at blive stok. Så hvor vigtigt det er at bringe bevægelse herind i, og hver gang at vi mærker den der sådan, noget der lige sådan snører sig sammen hernede, bring det op i hjertet, bring det op i hjertet, bring det op i hjertet, bring det op i hjertet. Det er ikke meningen, der skal være følelsesmæssige eller ubalancer og oplevelser, der sidder fast her. Og mange af os, der laver energiarbejde, som går den her vej, eller jeg vil faktisk sige alle, har virkelig den her opgave i at transformere alt det, som har siddet fast her, og bringe det op i hjertet. Og vi bevæger os op til hjertet. Og jeg ser, hvordan vi får støtte hver især til at åbne og holde hjertet åbent, og det skal ligesom sådan en renselse inde i hvert hjerteblad. Ja, og det bliver sådan åbnet op ind til sådan en dybere forbindelse med altets kærlighed. En vibration. Jeg mærker, at jeg bliver sådan helt varm indeni. Det er sådan en meget fin proces. Jeg mærker den her sådan virkelig sådan blidhed og nænsomhed, som der bliver arbejdet her i hjertet med.
Jeg får lige sådan et billede af den her vigtighed af, at hjertet og heartcenteret samarbejder. Det med sådan at skabe gennem hjertets frekvenser. Så lige nu så bliver der sådan åbnet yderligere op for den her forbindelse her. Jeg mærker varmen, der spreder sig i hele underlivet. Og så er der sådan en smuk søjle, gylden søjle op til hjertet. Og varmen spreder sig ud hele brystkassen. Og videre op til dit højre hjerte. Hvor kærlighed og højere visdom mødes. Jeg ser, at det sådan åbner sig sådan en, som sådan en helt sart lyserød rose. Op til din hals. Den her smukke proces af renselse og aktivering, balancering fortsætter. Og der får jeg sådan ligesom et billede af, der med, hvad den her mekanisme, som egentlig ret tit går i gang, hvor at der kommer en frygt, der bliver aktiveret nede i solar plexus, og den kan simpelthen lukke hele halschakret til, og hvor det bliver ligesom sådan et, jeg mærker sådan, hvordan den her forbindelse, den ligesom bliver sådan aktiveret, når vi, der sker noget ubehageligt. Vi føler, at vi skal sådan undertrykke en eller anden del af os selv. Jeg skal lige mærke her. Gemme os væk. Gå ind i en frygttilstand. Og det er som om denne her, det der sker op omkring halsen, det er sådan det her, så bliver det sådan ligesom kottet af ned i kroppen for ligesom at beskytte. Så jeg skal lige mærke, hvad der så sker nu her, når vi går ind og arbejder med det. Ja, det er som om hele den her forbindelse, den skal lige have en rekalibrering. Så hvor der sidder en masse gamle overlevelsesstrategier her.
det er tid til at slippe nu. Og vi bevæger os op til vores Alta Major chakra, som sidder sådan op ved toppen af rygsøjlen. Og det er her, vores sådan højere bevidsthed aktiveres ind igennem. Og sådan hele den her måde, hvor sådan perception af verden, af os selv, jeg får det der sådan et billede af ligesom, at der bliver trykket, altså når det sådan er aktiveret og sådan i balance, så ligesom jeg får nærmest sådan en hel, der kommer sådan ligesom sådan en det billede, der ligesom kommer, det er sådan en rumdragt, hvor den der, ja, hvad hedder det, det der man tager på hovedet, det ligesom kommer på, og så ser verden lige pludselig sådan helt anderledes ud. Som om verden bare skiftes ud. Det var ikke super godt forklaret, men jeg håber, at det gav en lille smule mening. Jeg mærker, at det sådan strømmer ind med højere visdom, som bliver læret ind i vores system. Og jeg mærker, at jeg får sådan en fornemmelse af, at det her chakra er meget forbundet med Arcturus. Og energien bevæger sig nu ind i tredje øje. Jeg ser, hvordan det bliver mere og mere normalt, at alle mennesker ligesom har adgang til deres psykiske evner. Og det begynder også at blive mere og mere forstærket. Og det er også en del af, at det er rigtig godt, at vi laver den her kalibrering her, fordi at den slags kræver også, at vi har utrolig stærk jordforbindelse og ser ting med klarhed.
og fra balanceret, altså det der med både sådan at kunne skille tingene ad, tilbage illusioner og gamle frygtmekanismer osv., at så det ikke sådan bliver sådan mudret, det vi oplever og ser og sanser, men kommer ind i sådan en balanceret klarhed. Og vi bevæger os op til kronen. Så er sådan, vores port mellem de kosmiske lag og højere dimensioner nede i kroppen. Nede på det jordiske plan. Op til det kausal chakra. Sidder lidt over hovedet. Det skal vi mærke her. Mærke som en dybere forbindelse til højere selv. Og det kosmiske feminine. Vi bevæger os op til sjælstjernechakraet. Forbindelsen til sjælen og sjælens mange inkarnationer og den visdom og bevidsthed, der er læret her. Og vi bevæger os op til stjerneporten, hvor vi begynder også at forbinde os ud i det større kosmos. Et større kosmiske hav. Op til vores solenergi knudepunkt, som er forbundet til Helios, den gyldne sol, universet, den kosmiske sol og vores monade, derfra hvor vores sjæl udspringer fra.
Og jeg mærker som om det her chakra, det er stadigvæk sådan virkelig altså under udvikling hos os. Det kommer til at blive mere og mere normalt at forbinde sig med altså det er jo sådan ens sjælefamilie bare på et endnu højere plan. Og nu strømmer energien her fra monaden, den kosmiske sol, ned igennem alle chakra. Strømmer det her smukke lys ned og forbinder sig ind igennem alle chakra ind i en smuk balancering. Og i os og omkring os, så i det her felt her, så dannes der bare de her virkelig støttende, healende, guidende, ja, sådan bevidsthedsfelt af de her, af både ærkeenglene og de her stjernebevidstheder. Jeg ser, hvordan vi hver især står i de her, som nærmest nogle lysende portaler. Og de her energier kan godt arbejde i dig nogle dage, over nogle dage, og måske endnu længere. Det kan være godt at arbejde med den flere opgange, den her formidling her. Nogle gange så kan man ved anden og tredje lytning komme ind i nogle helt nye bevidsthedslag i sig selv. Men aktiveringen og den her rekalibrering, den er egentlig sket og arbejder uden for tid og rum og dimensioner. Mærker lige energien, den lige sådan tager os ind og mærker hjertet, mærker heartcentret og ned dybt ind i jorden, mærker ind i jordstjernechakraet og ned i Gaia. Det giver os den her sådan dybe grounding til at være med alt det, som vi har aktiveret i dag. Stille og roligt så runder feltet af. Du kan begynde at lande igen i din krop. I det rum du sidder i. Drik lidt vand, hvis du har det tæt på dig. Når du er klar, så vil jeg elske at høre om din oplevelse i chatten. Jeg kan se, der er flere, der lige har skrevet her til at starte med. Sofia skriver, lyder så godt med en rekalibrering, så skønt. Så dejligt. Så dejligt, du er med. Og bare imens, at det lige bliver delt stille og roligt her, så vil jeg lige sætte lidt flere ord på. Nogle gange sådan
lidt af hvert, fordi nogle gange, lige når jeg starter, så vil energien egentlig bare gerne i gang, og så får jeg ikke sagt de ting, som jeg også gerne vil. Men jeg til jer, som lige er kommet ind også, så har jeg skabt det her community her, Lumira Communion, som sådan en energetisk container, alt det her kosmiske arbejde her, som jeg mærker, som gerne vil igennem. Og når vi arbejder sammen og træder ind i det sammen, så bliver det bare sådan aktiveret ud i så mange lag, på måder, som det er nærmest nogle gange sådan svært at beskrive, men fordi at vi arbejder sammen i det her felt her på sjælelige planer, så det er altså gigantiske energifelter, selvom vi bare sidder her i vores lille stue, eller hvad det nu er, så arbejder det på nogle virkelig dybe planer, både i os hver især og i det kollektive felt. Så jeg er meget taknemmelig for, at I har lyst til at være med. Og Sofie skriver 1000 tak, og Sofie skriver 1000 tak, det arbejder i mit hjerte, så lækkert, føles godt, tak for muligheden. Selv tak, dejligt at høre. Mega dejligt. Og så har jeg lyst til lige at dele nogle af de ting, som også foregår her, både online og in real life. Så nogle af de ting, som jeg sådan, har planlagt i år, det er blandt andet her den 14. februar holder jeg sådan en smuk retreat dag sammen med 2 af mine venner, Agnieszka og Peter, som hedder Unifying, hvor at vi kommer til at arbejde med sådan kærlighedens dybder, og også ind i sådan en balancering, ind i sådan nye muligheder for at være i kærlighedsforbindelse med sig selv og med andre. Og vi åbner for det guddommelige feminine og maskuline ind i sådan en ny sammensmeltning. Så hvis du har lyst til at være med på sådan en dejlig dag, der kommer vi til at arbejde med, vi holder kakaoceremoni, og jeg åbner for de energetiske felter for dagen, og så er der breathwork og sauna gus og spirituelle opstillinger, og både frokost og aftensmad. Så det bliver mega dejligt. Så hvis det kunne være en dag for dig, så vil det være fantastisk at se dig. Og så kommer jeg også til, jeg holder et sådan weekend retreat i august, 21. til 23. august, hvor at vi arbejder med nytidstilstande. Og det glæder mig virkelig til. Der har jeg min veninde Anna K med. Og vi kommer til at arbejde med, vi laver kakaoceremonier hver dag, og går ind og tuner ind i de her nye tilstande her, og ligesom føder det ind. Fordi det jeg har mærket, det er, at noget af det, som jeg snart har haft kontakt med, af nogle omgange, er sådan en helt særlig ny tilstand, men som har været så svær ligesom at få fat i på en eller anden måde. Og jeg mærker, at den skal til at fødes ind sådan for alvor i år. Og det er det, vi kommer til at arbejde med på det her retreat. Så det glæder mig virkelig meget til, fordi det er en meget, meget smuk tilstand at være i, som virkelig sådan er forbundet med den nye tid. Og så der kommer der også til at være spirituelle opstillinger, hvor man kan møde forskellige aspekter af sig selv, og healing med de åndelige læger. Og det kommer til at være oppe i Tisvilde, på sådan et virkelig dejligt sted ved skov og strand. Det bliver dejligt. Og jeg tænker, jeg sender lige sådan en lille besked ud med de forskellige ting, så har du mulighed for at mærke ind og se, om det er noget for dig. Og den sidste ting, jeg har lyst til at fortælle om, det er,
meget i tråd med det her med unifying, som det her retreat dag også kommer til at indebære. Men det er sådan det her online forløb, jeg har startet. Også her i Lumira Community, men inde på medlemskabssiden, hvor at her, jeg startede her i januar, og så kommer det til at foregå februar og marts også, hvor vi arbejder med sådan en dyb, smuk forening af det guddommelige maskuline ind på sådan en helt ny måde i os. Og ja, vi startede der for 2 år siden, og det arbejder virkelig. Og jeg mærker, at det åbner op ind i nogle helt nye tilstande af sådan at være menneske på jorden, og være sådan i balancering inde i sig selv, altså have sådan en suverænitet inde i sig selv af det maskuline og feminine. Så hvis det er noget, der du kunne tænke dig at være med i, så kan du sagtens nå at være med stadigvæk. Og det her medlemskab, der er der en lille energiudveksling hver måned. Så den første måned er det 7 kroner, og den næste måned er det så 77 kroner. Hvor der sådan er en formidling om måneden, og der går vi sådan ind og arbejder endnu mere sådan, altså der bliver virkelig skabt nogle stærke energetiske strukturer og healingsfelter inde i den, som det hedder Sacred Circle. Og ja, der kan du sagtens nå at være med i forløbet, hvis du har lyst, og lige mærke ind i, om det er noget for dig. Og jeg kan se, Berit, hun har skrevet, mærket fra start en øget pulsering i hele kroppen i de forskellige chakra. Det vil være ved at være igennem kroppen, mærkede jeg behov for at fokusere på hånd- og fodchakra. Også som bredde kalibreringen på den måde yderligere ud i kroppen. Og tak for info om navlechakraet, vidste jeg ikke i forvejen. Mærkede en meget stor udvidelse i halschakraet, og det ligesom blev forbundet med solarplexus, viste det sig ligesom et stort pariserhjul, der bare drejede rundt, måske fra navlechakraet. Jeg føler mig meget grounded nu, så tak for kalibrering og tak til feltet. Berit. Tusind tak. Og hvor smukt, at du har sådan arbejdet yderligere ud i hånd- og fodchakrene. Mega dejligt at høre. Tak for delingen. Og jeg vil også bare invitere til at gå lidt på opdagelse herinde i vores community her. Der ligger efterhånden lidt forskellige formidlinger, som du kan finde her i Open Circle også, hvor man kan ligesom gå ind i sådan en past ind under hvert sådan space, som vi har herinde, for sådan at se andre formidlinger. Så der er lidt at gå på opdagelse i, og så ligger der også sådan links til de her forskellige retreat dage og weekender. Det ligner ikke, at der er flere, der er i gang med at skrive, så jeg tænker, at jeg vil runde af for i dag. Og så vil jeg bare sige tusind tak endnu en gang, fordi at du er med. Det betyder så meget. Tak for dig, og have en rigtig dejlig aften. Vi ses. Nu kan I se der en dag, Emilie. Gæt lige. Tak for i aften, skriver Sofia. Tak for i aften. Måske kommer der et par delinger, så jeg bliver her lige lidt endnu. Det var bare hjerte. Dejligt. Tusind tak. Eller ikke bare. Mega dejligt. Tak for i dag. Vi ses snart igen. Hej.